Og så blev det lektion 7, hvor vi kigger lidt på datiden. Og det at lave datidssætninger på Splux, så det er faktisk meget nemt. Så vi kan se, at jeg har lavet en sætning her. Jeg talte Spluxa. Ux ved vi, det betyder jeg. Og hvis man bare siger Maxu, det er så en nutid. Ux Maxu, jeg taler. Men hvis vi tilføjer et K efter U'et her, og sådan er det med alle udsagnsord, så har vi pludselig lavet en datidsform. Det er meget simpelt. Ux Maxuk Spluxa. Jeg talte Spluxa. Bare ved at tilføje et K. Så er det jo at sådan på dansk, at vi har både datid og førnutid. Så vi kan prøve at lave en sætning her. Jeg taler Spluxa, Ux, Maxu, Spluxa, det er nutid. Okay, det har vi lært. Og så har vi nu lært datid. Jeg talte Spluxa, Ux, Maxuk, Spluxa, K, det er datid. Og så kan vi så prøve at lave en førnutidssætning. Det er jo sådan et system, vi har på dansk. Og vi ved, det hedder, jeg har talt Spluxa. Det er før nutiden. Lige så snart vi har den der, har talt, eller jeg er kommet, jeg er løbet, jeg har spist, jeg har drukket, det er før nutid. Og det vi kan se, det er, at Spluxa har ikke nogen særlig før nutidsform, ligesom vi har på dansk. Den bruger bare det her K, ligesom i datid. Det vil sige, det er ret enkelt for os at lære Spluxa, fordi vi skal kun lære den her ene form at kende. Hvorimod, for dem, der kommer fra den her planet, hvor man taler Spluxa, der er det jo svært at lære dansk, for de skal pludselig til at lære, hvornår bruger man datid, og hvornår bruger man førnutid. Så det. Der er vi jo så heldige. Selvfølgelig kan man også lave negativ datid, og vi kan lave sådan en sætning, der hedder, jeg talte ikke Spluxa, ux maglusuk Spluxa. Og det vi kan se, det er ligesom, vi kender det der L-U, som betyder ikke, det er kommet ind midt i udsagnsordet, før Z-U. Og så har vi lavet negativ datid. Ux maglusuk Spluxa. Og igen, hvis vi på dansk vil lave sådan en sætning i negativ førnutid. Jeg har ikke talt Spluxa. Jamen det er det samme på Spluxa. Fordi de skelner ikke mellem datid og førnutid. Det har de bare slået sammen til en form. Som vi så bare kalder datid. Ux maglusuk Spluxa. Det er det samme. Og det er det, vi lige skal huske os på her. Spluxa har kun en datidsform. Der er ikke noget med før og nutid. Eksempelsætninger. Jeg så et rumskib, ux guldsuk, bix klasse, klasse betyder rumskib, og det vi kan se, der vi har et nyt udsagnsord i spil her, og det er at se guldsurt, og der er bare kommet et k på efter u, så er det datid. Det er det samme system med alle udsagnsordene. Og jeg så ikke et rumskib. Det hedder så ux guldsuk, bix klasse. Så vi kan se igen, der kom det her LU inde midt i udsagnsordet, og så har vi negativt datid. Jeg drak vand, et andet udsagnsord, at drikke. Ux, sumsuk, sumsa. Så igen, K fortæller os, at det er datid, K efter U. Jeg drak ikke vand, ux, sumlusuk, sumsa. Så vi har det der LU, der er kommet ind midt i det hele, og så er det negativt datid. Du hjalp mig. Ax, lamsuk, ux. Så altså, lamsur betyder at hjælpe. Lamsu hjælper i nutid, og så er der kommet K på, så er det datid. Og læg lige mærke til, at sådan et specielt ord for mig, det har man ikke på Spluxa. Der bruger man bare det samme ord som jeg, altså ux. Så det igen, det er nemmere at lære for os. Vi skal ikke ind og lære et specielt ord for mig, det er bare det samme som jeg. Men det er så det, der gør det svært for folk, fra der taler Spluxa og lærer dansk, for de skal pludselig skelne mellem jeg og mig. Du hjalp mig ikke, negativ datid, ax lamlusuk, ux, lu, midt ind i, så er det negativ. Bonusviden. Så det vi har lært, det er, at Spluxa danner datid ved at tilføje et k efter u'et her. Og sådan er det med alle udsagnsordene, meget simpelt. Og det er så noget, vi kan se, der er væsentligt forskelligt i forhold til den måde, vi gør på, også på engelsk og tysk. Så det vi kan se på dansk, jeg så, det er, at i nutid, der hedder det jo, jeg ser, så er det det, man kalder et uregelmæssigt udsagnsord, så det skifter simpelthen vokaler det hele, det skifter form, mere eller mindre. Og det gør det også på engelsk,
fordi i nutid, I see, og så bliver det I saw, så det følger lidt, altså det følger jo faktisk det danske, den danske system med at fuldstændig at skifte form og vokal. Og det samme tysk, ich sehe, nutid, og ich sah, datid, så vi kan se, at de her tre er beslægtet med hinanden, og systemet minder om hinanden, hvorimod vi har spluxe, som er fuldstændig forskelligt fra de sprog, vi normalt beskæftiger os med. Her har vi så lige en øvelse, og det du bare skal gøre, vi har allerede lavet etteren heroppe sammen, det er, som vi kan se, maksur at tale, så prøv først at skrive den i, hvad hedder det, positiv datid, og det er så bare k på, efter u, selvfølgelig skal det der r lige fjernes, og der er så negativ datid, makluzuk, så er der bare kommet l ud midt ind i. Prøv at gøre det med resten af de her udsagnsord, så retter vi sammen bagefter. Så sæt videoen på pause og lav øvelsen. Vi retter. Tulsuk, tullusuk, ralsuk, rallusuk, trælsuk, trællusuk, spamsuk, spamlusuk, namsuk, namlusuk, mlasuk, Malarusuk, Lamsuk, Lamnusuk. Sådan. Okay, det var sådan set det, jeg havde på programmet i den her lektion. Men hvis du er nysgerrig på at få mere viden om sprog, så kan du fortsætte, fordi så vil jeg snakke lidt om datid og førnutid. Fordi jeg har jo sagt, at på spluxa, så har man slået det sammen, og det vil så sige, at det er nemmere at lære spluxa i forhold til lige præcis det her punkt, fordi man har kun den her ene form, maksuk, som både betyder, at jeg talte og har talt, så både datid og førnutid. Og engelsk og tysk har jo også datid og førnutid, så det vil sige, det minder om dansk. De er jo så også i familie med hinanden. Og så er der nogle sprog, der er noget længere væk i forhold til dansk. Altså de, et eller andet sted er de i familie med dansk, hvis man går langt nok tilbage, men de er alligevel temmelig forskellige fra dansk, både i ordforråd og man kan sige grammatik, og kroatisk er en af dem. Og ja, man kan godt gå ind og se, at der er nogle ligheder med dansk, men det er faktisk meget forskelligt. Og en af de ting, der jo gør, at det for eksempel er meget forskelligt for dansk, det er, at de har også, ligesom spluxa, slået datid og førnutid sammen. Så det hedder bare govoriosam. Det betyder, at jeg talte og har talt. Så folk, der kommer fra det land, når de skal lære dansk, så skal de i gang med at prøve at forstå, hvornår bruger vi den ene og den anden. Det er sådan noget, der kan være svært faktisk. Hvorimod, hvis vi skal lære kroatisk, så er det jo nemt for os at lære, at der kun er en form. Til gengæld har de så nogle andre ting, der gør det her sprog svært, som ikke jeg vil komme yderligere ind på. Så de fleste slaviske sprog, altså det vil sige også polsk, tjekkisk, serbisk, russisk, ukrainsk, de har sådan et system her med, at de har slået datid og førnutid sammen. Og det er noget, der kendetegner de sprog. Tyrkisk har det samme, arabisk også. Til gengæld persisk, altså farsi, det man taler i Iran, de har samme system som dansk med datid og førnutid, og det vil sige, de har en fordel, når de skal lære dansk, de har selv samme system, og på den måde er det nemmere at forstå, når okay, her skal jeg bruge datid, her skal jeg bruge førnutid, samme system som i eget sprog. Så det er bare lige sådan lidt ekstra bonusviden, som altså i forhold til de sprog, jeg jo har studeret igennem årene, der har jeg selvfølgelig lagt mærke til nogle ting og lært nogle spændende ting, og jeg kan godt lide at sammenligne, hvad hedder det, sprogen og finde mønstre osv. Det er sådan, jeg synes, der er spændende, og det vil jeg gerne dele lidt ud af, og det har jeg så gjort her. Og hvis du har fulgt med indtil nu, så siger Pixley, godt gået, fordi nu er vi jo kommet til lektion 7. Og at du stadig hænger på, er jo fint, og Pixley, han vil gerne rose dig for det. Og han ser jo sådan der ud. Godt, tak fordi I kiggede med.